Arle, kan jeg nu bruge de sidste par dage på at ride rundt i landet? Kig på de forskellige noblemans, de forskellige konger og kejserinder og kejsere eller imperialske soldater, der er nu her i Epi til at og funderet over, hvad han skulle gøre ved sit liv. Han havde nu fået samlet sig en fin mængde af renown. Han havde næsten de 150 til at stige til clan level nummer 2, så han kunne tilbyde sit sværd et sted. Skulle han være en vasal af en eller anden konge, som, hvor at folket ikke kunne, ja, hvor der var interne stridigheder. Hvis han kiggede på Sturgia, så kunne han se, at indvendigt i selve kongeriget, så var der konger eller vasaler, som var utilfredse med deres konge. Så han til Batania, så kunne han se vasaler, der var utilfredse med deres konge. Så han til en af imperierne, så kunne han se, at der var folk inden i de enkelte familier, som der var utilfredse med deres leder. Og sådan var det hele vejen rundt. Krigen herskede mellem Batania og Sturgia, Valandia og Northern, eller det nordlige imperie. Sydimperiet var krig med Astari og Kutsait. Så der var krig over det hele. Han kunne blot vælge, hvor han skulle tage hen, eller skulle han forsøge at skabe sig sit eget lille kongerige på et eller andet niveau, uden at tilbyde sit sværd til nogen. Spørgsmålet var mange, men vi skulle måske lige sørge for at komme op i clan level nummer 2. Så det er her, vi står, mine kære venner. Jeg håber, I er klar til endnu mere eventyr med Arlek. Jeg håber, I er klar til endnu mere Mountain Blade 2 Bannerlord eventyret. En meget lille kort skitsering omkring, hvad det er, der sådan fungerer eller sker rundt omkring i verden lige i øjeblikket. Vi har været ved at jagte banditter, vi har været ved at kæmpe i lidt turneringer osv. Og lige at lave et hurtigt oprids, så kan vi se vores klan på nuværende tidspunkt. Så er vi på 146, så vi mangler lige 4 points mere i at stige det yderligere clan level tier. Vi har stadigvæk vores 2 companion, Pira Willowback og Nina The Wanderer, som stadigvæk render rundt. Pira, hun er stadigvæk surgeon, og Nina, hun er stadigvæk scout. Arlek har også været ved at se, om han kunne finde sig nogle nye companion, som måske kunne deltage en lille bitte smule i hans videre fremfærd. Han har været ved at kigge på, hvad han eventuelt skulle have fingrene i forhold til at udvide sit lille staff. Der er Villa Maran The Smith hernede. Han har en level 60 i smedning, eller i at være smed, så det er faktisk rimelig okay. Men han vil gerne have en, som måske havde en lille smule mere, hvad skal man kalde det? En, som han måske kunne bruge til noget andet. Som for eksempel Harit the Prince. Han har godt nok altså minus ære, men han har stadigvæk generosity, og han er stadigvæk merciful. Jeg ved ikke lige, hvordan de der to, der de hænger, sådan, hænger sammen. Men han har altså 140 i rookery. Og jeg tror noget af det næste, vi skal have, når vi kommer op i, og vi skal til at begynde at måske lave vores eget party i stedet for. Hvis vi vælger, vi har vores quest lige i øjeblikket, med at skabe os et non-imperial kingdom, eller support et non-imperial kingdom, eller vi kunne skabe vores egen imperial fraktion, altså blive en eller anden form for imperie igen. Så skal vi have den op i 3, og ellers så kunne vi tilbyde vores support til en eller anden form for her, eller en eller anden form for fraktion. Og jeg tænker, at Arla Kanden har besluttet sig for, at det var ikke lige det, vi skulle. Vi skal lige se herinde. Go to arena. Iron Spike Kettle over mail. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi kan eventuelt lige... vi trykker lige her. Ja, det
Det er endnu en af de der kedelige hjelme der. Dem har vi allerede to af, og dem behøves vi altså ikke flere af. Så jeg tror, vi finder, vi forlader... Ja, vi forlader bare. Vi skal stadigvæk have fundet os noget mere renown. Og samtidig med, så vil vi også gerne have fundet os nogle... Vi skal stadigvæk have lidt flere penge. Vores her er vokset jo tydeligt. Nu er vi på 62, så nu betaler vi så 200, næsten 250 penge om dagen. For, wow, der var lige præcis det, vi ledte efter her, kan jeg se. Den skarpe seer vil også se, at Arlek, han er ikke lige til hest lige i øjeblikket. En af måderne at få... det skal vi også lige huske. Vi har level-ups, vi skal have fikset på Arlek. En af de måder for at få sådan noget som athletics op, det er ved at for eksempel at løbe rundt på kortet uden at have en hest. Man taber reelt set ikke noget, hastighed i forhold til at slås og sådan nogle ting. Så, jeg tror bare, vi tager den her ekstra pil, der lyder som en rigtig god idé. Og så har vi også en hel masse hernede i Stewart, vi kan følge på. Derudover så har vi et syde point heroppe, vi kan putte på. Vi har også et focus point, vi skal hælde i. I Stewart, prominence, you receive 1 plus 1 influence som vasal, eller vi kan få plus 30% production from farms. Jeg går ikke ud fra, at vi skal være vasal ret lang tid. Så jeg tror, vi tager lige den der aquaculture derop. Og så har vi Norris Settlements, så goes a quarter normal right, men man venter der. Og vi skal bruge Army Commander, less influence needed to summon vassals for war. Det tror jeg måske, det er mere også. Og så havde vi et focus point, vi skulle have hældt i et eller andet sted, plus vi havde en af de der deroppe. Spørgsmålet er, om vi skal hælde... Vi nu smider et focus point i. Her, så vokser den lige et enkelt hak. Og vi får en ved level 15 mere af de der, så kan der komme så kan der komme et af de der point hernede i. Fordi nu tror jeg faktisk godt lige vil kigge på, om vi skulle putte den på. Jeg tror, vi putter den på her på Wigger. Lige op, ikke? Der har vi, hvis vi lige hopper ud, den er 4,18. Putter en i her, så stiger den til 4,55 i vores læringsrate. Så det vil sige, at vi for eksempel sådan noget på, det kommer til at gå en lille bit smule stærkere. Der er to focus points i de her, og kun et i svær. Men jeg vil gerne have den der opad. Der er ret lang tid, inden at vi kommer op på 180 med hensyn til vores bue alligevel. Så, og der kan man sige, ja, der er vi 6,91, så, vi har også en i trade, by the way, wholesaler, eller town merchants, så jeg tror, vi hælder ind i, hvis vi er klanleder, jeg har wholesaler herovre, så jeg tror, vi tager endnu en wholesaler hernede af, der kan vi lige pludselig bære 30% mere, ikke? Der tænker jeg faktisk ikke, det er så ringe. Det var lidt nederen, at vi brugte vores focus point hernede, fordi den ville vi jo måske ikke gerne have hældt i hernede. Kan vi ikke lige reset alt det der? Jo, vi kunne så. Så vi havde... det var den der. Så var det den der. Så var det... Rolesailer. Og athletics, der havde vi buerne, extra arrows, og så trykker vi done, så vi trykker C igen. Og stadigvæk, at vi ville have den i her. Og den næste har en local commissioner, i vores trade rumors, det vil vi rigtig gerne have. Alternativ vores karavaner, det er vel 75. Hvis vi putter den der i, stiger den så helt op over, eller gør den ikke? Vi
14. Fordi så ryger vi på 80. Det var måske nok den bedste løsning. Vi får godt nok ikke mere steward-agtigt. Jeg har noget Bannerlord. Vi har ikke rigtig nogen... Altså, vi har ikke nogen thieves endnu. Vi har ikke nogen byer eller nogen settlements. Vi leder heller ikke rigtig nogen her. Til at starte med tror jeg, at vi vil hoppe på nogle af de andres her. Og så den vej igennem måske... kom rundt, så det kan godt være, at det er fint nok, at det først bliver i næste omgang, at vi putter en mere i den her. Fordi der er masser i de her våben heroppe, så dem skal vi nok lære. Der er også noget i ridning, der er også noget i athletic, der er sådan en smule i smithing, der er også noget i tactics, der er også noget i scouting og charm har vi stadigvæk. Leadership har vi også stadigvæk masser af. Maintain high morale in your party is simple and lead armies. Så vi kan måske være, at vi lige skal kigge lidt på noget foder til de der banditter der nede. Så jeg tror faktisk, det var den gode løsning lige her. Så er Arlek også blevet opdateret. Og vi ser lige ad, fordi lige øjeblikket, selvom at vi ikke er på hest, så løber vi stadigvæk med 5,1. Og de der looters der, dem burde vi kunne fange forholdsvis simpelt. Der går nok mange. Så fik vi fanget os en omgang looters. Move out! Forward! Shields up! Footmen, hear me! Move! Warriors! Get moving! Which position? Ugh!
Så 3,8 renown. Vi har mistet 4. Vi har mistet nogle rekrutter hernede af. Det var ikke så godt. Men vi har til gengæld slået 27 ihjel, og vi har taget 12 fanger. Der er 8, der er sluppet væk. Det var ikke så godt. Men de blev åbenbart overvældet af min lille conscript herovre, som der tog afsted. Og jeg har delt dem op. Det kan vi lige se til, lige når vi kommer ud her lige om lidt. Vi er blevet til level 2 nu også. Det var ikke så ringen da. Så har vi 516 guld. Det var alligevel også en rum chat. 12 fanger. Vi har lige en scout her, der kan blive opgraderet til et kavaleri. Ja, det tager vi da gerne. En ranger, der kan blive opgraderet til en stalker. Og en... en ranger. Og til hvad skal vi gøre dig til? Du kan vel også blive til en du kan blive til en veteran og en veteran. Det er til du bliver til infanteri, og du bliver til en soldier. Og du bliver til en shield mate. Sådan der. Bum bum. Bum bum bum. Ja, det passer fint nok. Alle dem der er heroppe. Ham fra Triaden, Amazona, Warrior og Sturgeon Spearman og Britannian Trained Warrior og Amazon Veteran Infanteri og Britannian Clan Warriors. De er alle sammen i gruppe 1. Så har vi alle dem, der er hernede, infanteriet og rekrutten og ham her. Han kunne måske godt blive flyttet op i den anden hop. Ham har vi med, fordi at han bliver til et rigtig, rigtig fed Sturgeon kavaleri, hvis han overlever tilstrækkeligt længe. Jeg har haft lidt svært ved at finde dem, der hedder Vargeier. Sturgeon Soldier, vi putter lige dig i gruppe 4 også. Shieldmaiden, du skal også være i gruppe 4. Så har jeg alle dem, der er hernede. Dem kan jeg sådan ligesom sige, okay, det er jer, der skal rydde op, det er jer, der skal slå ihjel og alt muligt andet. Og dem, vi har heroppe, de skal reelt set bare passe på vores bueskytter, som vi har her. Vi har i vores bueskytteforening lige i øjeblikket, der har vi en Forest Bandit, og vi har en Bushwalker. Det er banditter, vi har taget til fange, som vi har omkonventeret til at skal være inde i vores her. Hvis vi lige tager sådan en bushwalker her, og vi højre klikker på ham. Jeg tror, der gerne kommer sådan, jeg ved ikke, om den kommer, mens vi er her inde i vores looting system. Det gør den nok. En bushwalker. Han kan blive til en freebooter. Og en freebooter, han kan blive til en forest bandit, og en forest bandit kan blive til en Britannian fjern. Og en Britannian Fjern kan blive til en Britannian Fjern Champion. Hvis vi lige kigger her, så har han i bueskydning. Her der er en 40. Her der vil han have 70. Her der har han 150. Her der har han 210. Her der har han 280. Det er det største, man kan have i bueskydning. Der står også, at han har 220 i two-handed weapon. Men lige umiddelbart, så tror jeg faktisk, at de er tegnet eller lavet, eller hvad hedder det, animeret med et ethåndssværd. Så det er ikke sådan super fantastisk. Til gengæld så har de 220 i athletics. Det vil sige, at de kan simpelthen kite rundt i vildskab. Og så med deres 280 i bueskydning, så er de altså nogle af de bedste. Hvis vi lige tager
Amazonian Archer her, som også er en bueskytte. Det er herovre, det er dem, vi har en del af. De har altså kun 160 i bueskydning. De har så tænkt enkelt et håndsvær på 160, og to håndsvær på 160, og så Aladix på 160. De er ikke helt så fantastiske, så selvom at vi har sådan en herinde. Hvis vi så kigger på nogle af de andre, nu skal vi se, om vi kan finde dem hernede af. Det var så nok ikke lige Batanians, vi skulle have fingrene i. Så var det sådan noget som Imperial Archer. Vi tager lige sådan en Imperial Archer, og så kan vi lige finde Elite-versionen af den. De går fra 15 til 70 til 100, og så til lavet Patine Guards hernede til på 130. De er så 130 i one-handed og 130 i athletics. Så de er heller ikke sådan super skarp. Kan man eventuelt vælge ud fra, ja, hvis vi nu lige tager Valentia. Det må vel være en sharpshooter, tænker jeg, uden lige at vide det helt præcist. De skyder i hvert fald, at de skyder med crossbow, så der er lidt en forskel på dem. Hvad skal jeg sige? De har nok nogen, det var ikke dem. De har noget ret godt kavaleri, Alendia. Men lige umiddelbart. Det var Imperiet, og så havde vi Sturgeon. Hvis vi nu lige bare tager Sturgeon, og så tager vi lige en Hunter, en Sturgeon Hunter, og så finder vi lige buskytten herovre. En Sturgeon veteran Bowman, han har 130. Så Batanian 4'ers er altså ret gode, og bare det i som Forest Bandit, så gør han jo næsten mere skade end nogen af de andre. Så dem har vi hyret ind til vores hold. Jeg er lidt i tvivl af, for om vi kan opgradere ham til en freebooter, eller der står hernede, at for at få ham til at blive til en freebooter, så kan vi godt gøre det, men vi kan ikke få ham til at blive til en Batanian Rider, for der skal vi have et andet skill, som kommer længere frem i vores leadership, så der skal vi lige have kigget på. Men hold op, der var der alligevel en rumchat grejer her. Dem tager vi da lige med. Så er der. Så skal vi lige kigge på os selv. For at få den disciplinarian, så mener det herinde under. Så skal vi helt herhen til 125 i leadership. Så der går lige lidt tid, inden at vi kommer herhen af. Så der skal vi altså så for holde en høj moral, og vi skal samle og lede herre undervejs. Det tænker jeg sådan set, det er okay. Jeg tænker, at når vi kommer herned til, så tror jeg, vi tager den der medium experience bonus til 1, 2, 3 troops. Og så tror jeg måske nok, at det skal være den, hvor vi angriber. Og så tror jeg, at vi skal have... Så om godt nok den skal være governor, det ved jeg ikke lige helt ad om det. Det må være sådan noget, vi kigger på ved vores companions eller vores kone eller sådan noget stil. Og så herhen, der bliver det så veteran, respekt, og så kommer disciplinarian. Sådan så vi kan gøre det. Så ved jeg ikke lige helt ad. Jeg er lidt i tvivl om, når der står noget med, at man skal være governor her, om det så hjælper, om man så skal sidde inde i byen, eller hvordan det lige er. Der er nogle af dem her, jeg ikke lige helt er med på. Altså party leader og clan leader, det giver jo sådan set lidt sig selv. Tænker jeg. Men der er alligevel lige et stykke vej, der er op til. Men det skal nu nok komme. Og vi skal også nok få arbejdet vores polearm og vores tohånds og vores alle de andre her, dem skal vi også nok få arbejdet op. Og det er sådan, vi gør det. Nu fik vi lige en forfærdelig masse fanger. I teorien, så vil vi også kunne gøre med disciplinarian, så kunne vi også tage vores looters, som vi lige har taget til fange. Og på et eller andet tidspunkt, så conscript dem ind, eller putte dem ind i vores her. Og så på den måde, så vil vi kunne få os nogle, de bliver til imperial soldater, så vil vi kunne lave os en her af looter, som bliver til, ja, som bliver til, der sker simpelthen så meget i øjeblikket, så det hakker helt absurd meget.
Trade Center, og vi vil gerne ransom alle vores prisoners, og så vil vi sådan set også gerne trade en lille bit smule. Nu er vi i gang, for nu fik vi ligesom en hel masse dealer, der lader værk op, som vi sandsynligvis ikke kan bruge til en dadel alligevel. Og så skal vi lige have spækket op med noget foder til vores kompagni her, sådan så at de bliver glade, tænker jeg. Der var ikke noget af det, der vi skulle bruge. Og så tog vi også lige den næste herinde, armor. Der er heller ikke noget af det der, vi skal bruge. Værsgo, det fik I også. Vi beholder lige vores heste. Vi har noget grain, vi har lidt fisk, vi har lidt kød, vi har lidt smør, vi har lidt oliven, vi har lidt beers. Hvad mangler vi? Så vi har grain, vi har fisk, og vi har lidt grapes. Vi har ingen grapes. Det har vi nu. Vi havde også lidt smør. Vi havde også øl, og olie kan man spise det. Det kan man også spise, men det var godt nok meget dyrt. Jeg tror godt, vi kan købe ost et eller andet sted. Det mangler vi sådan set lige. Så er der så steget til 5. Så vi 208. Super duper. Vi skal lige så stige vores clan til level 2. Så nu er vi en clan tier 2. Så nu kan vi have 5 companions, og vi kan lave vores eget party nu her. Det kunne vi måske overveje at gøre. Det var derfor, vi skulle have sådan en roguery en til at ride rundt. Fordi så kunne vi... Men jeg tror stadigvæk ikke, vi kan... Jeg tror stadigvæk ikke, vi kan assembly en... ikke rigtig assembly en her. Så det giver ikke nogen mening måske at sende et party afsted. Hvis jeg skal være helt ærlig. Og nu kan vi have i hver af vores party size for every party in camp plus 15, så nu kan vi have 90 mand i vores her. Det var alligevel ikke så ringe endda. Det kunne vi måske godt udnytte en lille smule fremadrettet. Hvor mange point skal vi have? 300, så vi skal have 200 point mere. Det er godt nok mange looters, vi skal slå ihjel. Hvis vi får mellem 1 og 2, så er det jo så hvis det er 2, så er det 100 parties med looters, vi skal klappe ned, og hvis at, og det er 200 divideret med 3. Det er 66 turneringer. 67 turneringer, vi skal gennemføre for at stige til den her, så det kan godt være, at vi lige skal overveje et eller andet. Jeg har en idé til noget, vi måske kunne gøre, som kunne være det næste. Jeg har ikke rigtig lyst til at hoppe ind i en eller anden form for her, men det kunne være fint måske at blive mercenary eller sådan et eller andet i den stil. Alternativt så skulle vi, jeg ved ikke, hvem vi skal sides med. Det kan jeg simpelthen ikke rigtig finde ud af, fordi hvis vi siger, at vi vil gerne være medlem af det nordlige imperium, og det kunne vi jo godt sige, okay, det vil vi gerne. Vi vil godt være en del af det nordlige imperium, for det meste af dem, der lige er tættest på, ikke? Så kunne vi godt gøre det. Men problemet er så bare, at når vi så gerne vil lave vores eget kongerige, så skal vi bryde fra det nordlige imperium. Men det kunne måske give fin mening at så vælge sådan noget i den stil, fordi så kunne man jo bryde op, og så kunne man jo for eksempel assemblyen her sende... vi kunne godt sende et, vi kunne måske godt overveje, mens vi nu er, som vi er, og så send en afsted som et party. Så vil hun ride rundt, eller ja, så vil den ride rundt og samle ting og sager sammen til os, og samtidig med, så vil vi, så vil vi kunne mønstre en lidt større her, og så vil vi jo for eksempel kunne ride op. Og så, nu ved jeg ikke, hvor mange tropper der er i det her slot heroppe. Nu ved jeg så heller ikke, om det nordiske imperie er i krig med Valentia længere. Fordi så kunne man måske med vores egen lille her jo så tage et slot, og så på den måde igennem. 173, det er alligevel rimelig mange, vi skal slå ihjel, hvis det skal kunne lade sig gøre. Jeg tror altså ikke, vores her, den er gearet godt nok til endnu, for at være helt ærlig. Problemet er også lidt, hvis vi sender en afsted med
med nogle soldater, og risikoen for, at hun bliver taget til fange og sådan nogle ting, så jeg er jo til stede. Og det ved jeg ikke lige ad, om jeg synes er nogen super fantastisk idé. Der er ikke mange bor derovre på det der slot derovre. Der er 134, der forsvarer mod 669. Det er alligevel også en rumchat. Hvad med sådan en by som den der? Og vi låne tør for et eller andet smør eller sådan noget den stil. Ost eller hvad ved jeg. En kæmpe flok loot og smere. Så fik vi lige stokket op på lidt foder. Og det tænker jeg sådan set, det er okay. Det var fint nok. Og så en ting. Hvorfor er det, jeg har et melavion i stedet for eksempel et spyd eller en lance? Det er, fordi jeg både kan truste, men jeg kan også bruge den her til at cut med. Det vil sige, når nu, at vi rider frem imod en fjende, så kan vi proste med den der. Men vi kan også gøre det sådan, så vi bare kan slå den ned, ligesom vi gjorde i den sidste kamp. Jeg kunne godt tænke mig, at vi måske havde et lille skjold ekstra. Men det må lige vente lidt. Nu har vi i hvert fald ikke købt nogle af de der ting der. Der er 301 i sådan en borg der, så vi skal alligevel bruge rask en pæn rum chat af folk for ligesom at kan angribe de der forskellige borge og byer og så videre. Og nu jeg ved ikke hvor mange der kan være i. Sådan, hvis jeg kan 90, så kan et party vel have en 50-60 stykker, så kan vi mønstre 150 mand. Det tror jeg ikke er helt nok til at kunne gennemføre et slag. Footman! Warrior! Shields, forward! Footmen, hear me! Stay close! Form a wedge!
moving! One man! Forward! Warriors, move out! Give them hell! Worry at them! Nå, ja, der er faktisk gået et par dage siden, vi ligesom afsluttede det sidste, eller hvad, der er jo et lille klip. Mest af alt, fordi vi har gjort nogle ting, eller jeg har gjort nogle ting, for der var noget, åh, det var ikke den der knap, det var forkert knap. Gå væk. Jeg har gjort det, at jeg har sat, fordi jeg vil faktisk teste ud, og som det er lige nu, så tror jeg, at, vi har jo vores to kompagner, og som I kan se, så er Nita, så hun går i gang med at patruljere rundt omkring Kar Banast. Indtil videre, så har hun samlet en lille bitte smule af de der lidt tropper, og jeg har så også en lille bitte smule. Men jeg kunne godt have nogle flere i mit party, men det har jeg valgt ikke lige at gøre lige nu, fordi at lige om ikke, der taber vi altså 488 penge om dagen. Og det er mest af alt, fordi at vi har Nitas party, som
åbenbart koster 141 plus hun koster 108 i noget hjælp. Meningen var jo faktisk, at hun skulle ride rundt, og så skulle hun tjene penge samtidig med os. Men det gør hun ikke rigtigt. Så jeg ved ikke lige helt. Så den test, det fungerede ikke rigtig sådan super optimalt. Og så det har jeg lige været nødt til at teste. Der var simpelthen ikke kommet så meget videre. Men indtil videre, så er vi 173 renown points. Så vi har tjent 23, mens vi har driblet rundt. Og det eneste, jeg har gjort, det er, at jeg har slagtet nogle over med nogle looters, og så har jeg faktisk også deltaget i del turneringer, og nu er der endnu en turnering her i Cantafrack Lance. Der tænkte jeg, det kunne da være mega fedt. For gang skyld, så er der endelig et våben. Altid, så, ellers har det været sådan noget armor, eller så har det været den der bronzekedle hjelm. Nu vil vi gerne prøve, nu kan vi vinde os en lance. Og vi kører stadigvæk med realistisk damage, og sådan nogle ting, så der er ikke nogen forskel på det overhovedet. Men jeg tror, for at vi ligesom kan komme videre, fordi vi skal bruge nærmest 200 point mere for at komme op på, vi skal bruge 200 point for at komme op i tier 3. Og hvis jeg skal sidde og ride rundt og så samle renown points ved at lave turneringer, så vi kan vinde os en, Cataphract Lance, det er en 2-hånds polarm. Den har noget cross speed på 88 og noget cross damage på 42, så tænker jeg. Jeg tænker sådan set, det er fint nok. Det prøver vi lige at se ad, om det var eventuelt noget. Og ja, vi spætter stadigvæk. Men jeg tror måske, jeg får det, at jeg er ved at være ret gode. Jeg tror, vi er ved at være rimelig velkendt navn, så derfor så får vi ikke de helt store indtjeninger længere. Selvom jeg rammer ham lige i hovedet, så laver vi kun skade for 18-19 stykker, så eller shoulder hits. Jamen, det gik jo fint nok med den første runde her. Vi kan godt skippe den der. Perea, hun er faktisk ved at være sådan, så hun faktisk kommer videre til de næste par runder, så tænker jeg, det er faktisk rimelig okay. Vi better igen. Hvis jeg ikke tager meget galt, så her i Epicru til jer, der kommer der på et eller andet tidspunkt, hvor vi skal slås med nogle... Det kunne da lade være med det. Urak has the silence. Nå, det så ikke ud som om at PT og hun gik ikke rigtig videre til det her. Hun har noget, hun stadigvæk lige skal øve sig i. Nå, vi skal slås med ham igen. Fint, det gør vi. Jeg håber ikke, vi skal slås med spyd. Fordi det plejer jeg gerne at tage rimelig lang tid. Ej, heldigvis så er det svært igen. Au. Sådan. Slask. 157 cut lige bæret. Der. Og principler at have taster, de skal slås i den næste. Den runde, den skipper vi. Men som I kan se, så jeg tror, vi er ved at være så gode nu, så nu får vi altså kun 900 hver gang, vi vinder. Så det er ikke sådan helt vildt suverænt fantastisk. Og der kom jeg. Så det er ikke sådan helt vildt suverænt fantastisk. Jeg kan også se tricks der, hvis det skal være. Sådan. Slask, slask. Så valgte vi faktisk et spyd. Eller en lance. Og det tænker jeg sådan set, sådan. Nu er vi på 76, og vi har plus 3 og lance, og så 900 penge. Så nu har vi, nu nærmer det sig, at vi har en 8000 eller sådan et eller andet. Vi skulle ret gerne op og have 15 stykker, inden vi sådan... Ja, fordi nu, lige øjeblikket, der tjener vi jo ikke rigtig nogen penge, udover at det vi kan jagte, hvis vi jagter nogle
nogle banditter, eller hvis vi går ind og gør det her, eller at vi rider frem og tilbage og ser alle mulige mærkelige showstumper. Og det tager ret lang tid alligevel, selvom at man godt kan købe sig ved op og så hente nogle fisk til 8, men så skal man alligevel ride en 2-3 dage, inden at man kommer ned, og så kan man sælge de der fisk til 18-23 penge. Og fortjenesten er jo som sådan okay, men det tager jo bare noget tid at ride frem og tilbage, og frem og tilbage, og frem og tilbage, for ligesom at tjene penge på den måde. Så derfor så skal vi, ja, det ved jeg ikke lige helt, vi skal nok have fundet nogen, vi ligesom skal alliere os med, men om jeg vælger at blive vasal af en eller anden, eller om jeg bare vælger at blive et sellsort, det må vi lige se til. Jeg tror måske, at vi laver sellsort på et eller andet tidspunkt, fordi så kan vi, når vi så ligesom bryder, så kan vi jo bare sige, det gider vi ikke, og så kan vi gå til angreb på nogle andre. Og så gør vi ikke nogen andre nogen sure ud over dem, som at vi ligesom måske er sellsort ved. Fordi hvis vi bare følger deres her rundt, så er det ikke os, der gør noget drægtigt, så er det de andre. Vi kan så måske ikke rigtig få os et slot, men jeg vil måske hellere være sellsort i The Western Empire, eller Northern Empire her. Og så ellers gå til angreb på dem, når vi kommer længere frem. Jeg ved ikke, om det der spyd der, det var godt eller det var dårligt. Det må vi lige have testet ud på et eller andet tidspunkt mod nogle et eller andet. Så vi putter lige ned der i stedet for vores tohåndssværd. Vi kan selvfølgelig bare sælge vores tohåndssværd. Men jeg vil gerne have et svar til, når vi retter rundt, og så når vi nogle gange skal til at indtage nogle slotte og sådan ting, så tror jeg faktisk, det vil være fint nok med et tohåndssværd frem for os, selvom man er godt nok med 20.000 slops og værd, så det kunne være, at vi lige skulle overveje den. Også være, at vi kunne bruge den som medgift til et eller andet, vi gerne vil giftes med, eller sådan noget af den stil. Men det må blive i næste afsnit, fordi at nu rider hun rundt. Jeg skal have fundet en, vi kan snakke med, sådan, så vi ligesom kan plie vores sellsort et eller andet sted. Og så håber jeg da sådan set stadigvæk, at det kunne være, at vi lige skulle kigge efter det, inden at vi gør det. Northern Empire, hvem er I? Er I stadigvæk? De er stadigvæk i krig med Valentia. Så det kunne godt være, at vi kunne udnytte det en lille bit smule på den måde. Alternativt, så skulle vi blive sellsort til Valentia. Så kunne vi bryde med dem efterfølgende. Det kunne man jo selvfølgelig også godt. Det er nok bare smartest at være. Det må vi lige se til. Jeg tror, det bliver den indgangsvinkel, vi ligesom tager til det i den her omgang her. Fordi der er alligevel. Hvis man tager Northern Empire og slår sig sammen med dem, så er det alt det her inde i midten, man ligesom får. Så kan vi godt nok blive angrebet fra alle steder fra. Men jeg tænker måske også, det er sådan en rimelig okay sted, og vi er dækket lidt af nogle bjerge, og der ligger en masse castles og sådan nogle ting. Så jeg tror måske faktisk, at det er et okay sted ligesom at starte sin base. Alternativt, så kunne det være fint at starte med at indtage noget af det her Valentia hejs herude. Men der er bare rigtig langt herude fra, og så hele vejen over til Uduk her fra Galenten. Vi skal vel også på et eller andet niveau se, om ikke vi kan få fundet os nogle allierede og sådan nogle ting. Og det er lidt derfor, jeg snakker omkring det der med, at vi skal ikke giftes. Og jeg tror faktisk, at jeg har fundet mig den kone, som vi gerne vil have fingrene i, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi at der er en nydelig ung dame bosiddende i. Nu skal vi lige ind under Holvor, for nu har det her nemlig også været ved at undersøge ad. Og de er klan Tire 5. Og det er jo sådan set fint nok. Der har vi Irun herinde. Og hun, det ser faktisk ikke helt skidt ud. Hun er 22 år gammel. Hun kan lidt af det hele. Jeg tror, vi skal have fingrene i hende. Se ad om vi ikke. Hun er generøs, og så er hun også merciful. Det tror jeg faktisk, det er ganske glimrende bud på en fremtidig kone. Og så med Sturgia og vikingeblod, jeg tænker, det kommer til at passe godt sammen med vores Britannian skovmands udseende her. Så det tænker jeg sådan set, det bliver noget af det næste, vi sådan kaster os over. Det bliver nok, at vi vil se, om ikke vi kan sælge. Hvorfor er jeg reddet? Jeg har nok reddet hele vejen derop, bare totalt uden grund. But anyways, hvis I rigtig godt kan lide de her Bannerlord 2 videoer, så kan I jo vise det super nemt, men jeg smider videoen her et like. Okay, den gang koster kun 97. Skal jeg vide, om hun har tabt nogen, eller hun er blevet slået ihjel, eller fået slået nogen ihjel, eller andet. Jeg ved ikke, hvad hun laver derovre. Det må vi jo så se til. Fordi hvis at vi nu hopper ind, så kan vi nemlig sample ind her, og så kan vi jo ligesom have både
ind og mig med, og så kan vi ligesom gøre noget andet. Vi kan selvfølgelig ikke hoppe ind i en hær, hvis at vi er en hær i sig selv. Men hvis nu vi har 49 plus 57, eller ja, 50 plus 50, det giver 100 pludselig, så begynder det måske at blive muligt at tage nogle af alle de her slotte, der ligger rundt omkring. Og det må vi lige sætte til. Hvis vi kigger ind i ind i loggen her, eller ind i den her, hvis vi skal lave et ikke imperial kongerige, så skal vi have en settlement, som jeg synes, han sagde noget med, at det skulle være en borg, som ikke var et imperial by. Og hvis vi skulle lave en imperial fraktion, så skulle vi have en imperial by. Så vi bliver nødt til at skal tage sådan noget som Madison Castle herovre, eller sådan et eller andet i den stil. Og det passer jo fint med, hvis at vores kone hun bor lige herovre, så ville det jo være fint nok, hvis vi lige kunne lave en lille alliance med dem, sådan så de ikke ved over og går til angreb med det samme på en gang. Og vi vil allerhelst gerne have et slot, hvor at der også er noget, hvor kan man sige, der også er noget foder til. Der er nogen, der vil rate den der. Jeg kan ikke se, hvad det er for en... jeg kan ikke se, hvad det er for en form for by. Men her har de grain. Fordi det ville vi selvfølgelig gerne have. Altså, det var så rimelig meget mad. Hører den der også til? Nej. Nej. For der ligger også et slot hernede. Så det vil sige korn og korn. Så det skal vi lige se til. Så kan det være, at vi måske skal overveje fremadrettet, hvad vi så gør. For eksempel sådan et slot som det hernede. Grigors Castle herovre. Den har, der hører to ting til. Der hører byen herover til. En silver ore. Og herover der er det en iron ore. Så det vil sige, at for at den kan lave mad. Nu er det ikke sådan, at man skal fylde foder ind i byerne. Men det er bare måske bare lidt smartere med lidt korn. Det er kun byerne, som der skal have, hvor man skal sørge for, at der altid er mad i, ligesom når vi kører ind rundt trader og sådan nogle ting. Så, men man kan faktisk godt sulte et slot ud ved for eksempel at tømme byerne rundt omkring for mad. Hvis man bare kører hen og så køber det hele, så vil man risikere, at de her inde i de her byer her, de ikke kan få noget at spise. Så det er i hvert fald en ting, man ligesom lige skal huske at tage med i med i sin tanke. Jeg håber naturligvis, at I stadigvæk synes, at det her det er super fedt. Nu har vi lige brugt sådan lidt et afsnit her på lige at summe en lille bit smule, men jeg tror altså, at vi starter med at slå os sammen med Imperiet. Og når vi så har slået os sammen med Northern Empire, så når vi så på et eller andet tidspunkt når Clan Tire 3, så må vi se til, hvor langt vi er. Fordi så er det der, vi skal finde ud af, om vi skal rebelle, eller hvad vi skal gøre. I stedet for at alliere os med en af de andre. Det kunne være fint nok at alliere os med dem, men sådan som kongen han ser ud derop med hensyn til alle de... det som jeg var inde på til start med, hvor de alle sammen er sure på hinanden. For eksempel, så er Kulvong, eller ja, den her klan, Kulvong-klanen her, de er ikke så super pjatte med deres konge, og det er der faktisk flere, der er. Og det samme reelt set faktisk herovre ved Britannia. Der er de altså også nogle af de her forskellige fraktioner her, de er ikke sådan super pjatte med deres konge, som er Finn Ruffendorf. Så er der nogle af de andre herovre af, som de er ikke sådan super pjatte med hinanden. Så man kunne måske godt skabe lidt splid på den måde. For eksempel ved at sige, er I sikre på, at I synes, at jeres konge er den rette? Så hvis vi nu kunne gifte os med Idom herovre, så kunne det være, at vi kunne få Kulvong i på vores på den gode side af os. Der er lidt det samme med nogle af de andre fraktioner herovre af, også i Imperiets side. Måske ikke så meget her i The Southern Empire, men der er også noget nede i Astaria hernede af. De er heller ikke sådan super fantastiske pjatte. Og der er også lidt herovre ved... Der er også lidt herovre ved Valentjerne. Der er det heller ikke sådan super pjattet. Og anyways, nok fnider og fnader, og nok snak, og nok dillerdalleren rundt. Jeg tænker, at vi i næste afsnit, der får vi os slået sammen med Imperiet. Og så
hjælper vi dem med at få slået Valentia ud af området herop i den her retning herop. Så hvis I godt kan lide det, I ser i dag, og hvis I er totalt uenige i det, jeg lige har siddet og sagt og gjort og sådan ting, så må I lige smide et kommentar nedenunder. Og hvis I er spredt nyere til min kanal, og I kommer hertil, fordi at vi sidder og spiller Mountain Blade 2 Bannerlord, så husk endelig lige at trykke på den der lille røde knap, hvorpå du stopper ned på. Når I trykker på den lille røde knap, hvor du stopper ned på, så husk også at trykke på den knap, hvor der er en lille klokke på, fordi så er I nemlig sikre på, at I får en besked hver gang, at der kommer en ny video fra min side af. Og så indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kramme. Vi ses. Det er meget mere. Bannerlord.